Ej, Gox. Altså, hvis det... folk spørger, hvorfor det hedder en mikrobil, ja, så this is why. Det er en fucking billig bil. Er det så den bedste mikrobil på markedet? Så er det blevet mandag. Er det blevet bilvideotid? Og det her, det er jo ikke mandag. Fordi når folk ser det her, så er det jo ikke længere mandag. Men det er mandag lige nu, når vi optager. Toyota har holdt op med at lave Aygo. Ja. Til gengæld så laver de nu en helt anden bil. Ja. Der hedder en Aygox. Ja. Og den ser sådan her ud. Og den skabes ind, de ser, vil sige, det ligner da ret meget en Aygo, der bare lige står på stylter. Og det er fordi, det er en Aygo, der bare lige står på stylter. Og når ting står på stylter, så hedder de X til efternavn. Så hedder den her hvad? Den hedder Toyota Aygox. Aygo. Lad os... Aygo X. Aygox. Lad os kigge på den. Det må jeg ikke sige, Bertel. Det er vigtigt, fordi hvis du siger Aygo X, så kommer de efter os. Den der bil, den hedder Aygo Cross. Den hedder Aygox. Nej, den hedder Aygo Cross. Lad os gå og kigge på den. Og hver eneste gang, man siger noget andet, så vil Toyotas i øvrigt meget ellers velopdragende og vidende presseansvarlige sige, det der, den hedder Aygo Cross. Kom herover med det kamera. Ja. Nu er det lige lidt støt. Det er ikke stik cross. Aygox. Nej, Aygo Cross. Hvad er det? Aygox. Godt. Til alle, der går med Airtox. Aygox. Ja, godt. Den mindste Toyota, penge kan købe. Ja. Og det er også den billigste Toyota, penge kan købe. Og det er faktisk en stor del af historien. Det er en fucking billig bil. Det er det da. Får man så også de der lækre store fælge med? Du får nu, de her det er 18 tommer. For de standard 120.000, der får du 17 tommer. Det er stadig meget stort på sådan en lille bil. 17 tommer. Til gengæld, så er de her hjul ikke så store, som man skulle tro. For prøv at komme og kigge. Det kan være en jungle at købe en ny bil. Derfor har Kuffert & Kørensker lavet denne her opbog med alle bilmodeller og alle bilmærker her om bagved og vores bedste købsanbefalinger. 299 kroner, så er du klædt på til det næste bilkøb. Klik på linket. Hvis vi lige kigger derind, jeg har haft en mountainbike, der havde bredere dæk end det der. Det er godt for brændstoføkonomi. Det er skide godt for brændstoføkonomi. Det er rigtig dårligt på en fedtet vej. Lad os lige kigge rundt. Ja, hvad får man så egentlig for 120 kroner? Det du får er egentlig det, du ser med lidt mindre hjul. Minus det røde her. Men det vil man jo gerne have. De røde spejle, den røde liste og noget derude og noget rødt der også på bagklappen. Det koster 10.000 at få malet rød. For 6 røde lister. Ja. Så lad være med det. Og så 10.000 for de store fælge også. Og så 10.000 for 18 tommer fælge. Det er også fint at spare det væk. Ja, det er mere nice to have end to have. Og så er man altså nede, som den står her med det udstyr, som vi lige går igennem om lidt, så koster den 140.000. Det er ikke dumt. Nej, det er ikke dumt, fordi lad os lige se. Jeg vil gerne se, hvad der er inde bag. Vi skal lige et øjeblik nyde, at det faktisk er en pæn bil. Ja, jeg går her om til den forfra. Altså, den har sådan lidt sådan noget Nissan Juke-agtig vibe til sig, ja, uden at være fuldstændig spasset ud, som Juke'en er. Men på en mindre sakkebrænder. Ja, lige nøjagtigt. De har lige sat koppen ned 10 minutter før, og så er det faktisk blevet en pæn bil. Det ser faktisk rigtig godt ud. Ja. In real life, som de unge siger. In real life. Hvad får man? Det bliver lidt noget andet, når vi kommer ind i den. Jamen skal vi ikke lige se det der bagagerum? Det er ret jo, på, lad os lige se det her bagagerum. Normalt, altså kan man få en kasse øl ned, både på den ene og den anden led? Og det er jo sådan en ting, man med mikrobiler. Den her, den er så træls, fordi den vælter rundt, og det er åbenbart sådan en, ligesom sådan en fotoreflektor, hvor man kan... Åh, det er sådan en formstang, de også. Ja, men, ja, og den falder altid af. Ja. Men prøv lige at se nu, det går nok noget virkelig mørkt hernede. Jo, det kan man gøre. Men der kan godt være ting. Lugen er virkelig lille, så det kan ikke være nogle ret brede ting. Ja, det er sådan en pakkepost, Men og så ligger man sidder ned, og så er der simpelthen, som i en almindelig stationcar. Så er der masser af plads. Perfekt. Du kan bare kun stadigvæk have ting af den her bredde, men altså... Det er en mikrobil, ikke? Ja, og på den måde er det egentlig fint. Præcis. Bagsæderne er mindre prangende. Vil du begynde at slås videre med den der hattehylde? Ja. Den der dør. Prøv lige at se. Det her, det er altså maksimal åbning. Det er ikke lavet til voksne mennesker. Det er sgu, du skal trække og på bagsædet, der ligger der så sådan en her hattehylde, som man er nødt til at så putte herom. Forsædet, det sidder... Igen, det sidder altså ikke særlig jalla-agtigt. Men... Vi kan jo prøve... Altså, hvis folk spørger, hvorfor det hedder en mikrobil, ja, så this is why. This is why. Altså, man skal ikke være nu... Jeg er jo ikke tynd,
Men man skal ikke være ret meget tykkere, for man simpelthen kiler sig fast i døren her. Og man skal, jeg har ikke lange ben, men de, altså, det kan man ikke. Nej. Her kan kun sidde børn. Og det er altså ikke, fordi vi har kørt sæde tilbage for at bevise en eller anden pointe. Sædet sidder sådan, som en voksen mand på 81 vil køre. Vi kan også lige illustrere heromme, at det er sådan her, vi åbner vinduerne, ligesom i gamle dage, når fatter skulle ryge serut. På vej til men Harten. Det er sjovt. Alt skal være sådan, så det er svært med at komme ind og ud med ting. Så hvis du skal smide æbleskrog ud, så skal også være svært. Ja, det kan du godt droppe. Alt skal være sådan. Men ja, det hænger simpelthen sammen med, at de her sæder, de er kun til børn. Ja. Du vil heller ikke kunne køre, hvis du beslutter dig for at have en rude her med en rude hejs. Så vil du ikke kunne køre den ned i døren, al den stund at døren. Nej, døren er jo for lille til noget. Vinduet ikke, selv det her meget, meget lille bit vindue. Så det giver sådan set god nok mening med det der vindue. Det er ikke. Jeg skal lige. Der er faktisk én kopholder heromme. Okay. Så der kan sidde en person, men det viser, at man kan passere sæde frem, og så kan der sidde en voksen bag. Eller så kan man bare sådan ligge henover, ja. Som sådan en rummer. Det er perfekt med to børn, men og en kopholder. Altså prøv lige at se, det er jo latterligt det her. Men man kan jo selvfølgelig godt have en sportstag stående derinde, ja. Og så videre. Mikrobil. Det er det. Det bliver lidt bedre herinde. Der kan man da være. Let's have a look. Lad os kigge på Calorius. Ja. Vi kan lige fyre den op. Hvor fanden har du gjort den nøgle, der var det? Ja, fordi den, hvis ikke man tager nøglen ud. Så går den amok. Og der er lige. Men det er sådan noget asiater lyd. Lige snart man sætter den her i, så begynder. Og den holder ikke op igen. Nej, det bliver bare ved. Mig lige før. Men det er fordi den er fra Asien. Og så det her, det sker også med jævne mellemrum. Det er ligesom sådan en gammel dieselbil, der ikke man ikke giver lov til at forlade. Så kan jeg ikke starte. Har du koblet ud og bremset? Ja. Sådan, så kan jeg den tredje gang lønsker. Det har jeg været ude for flere gange, og det er hvad det er. Man jeg synes, får, det er dejligt funktionelt ud. Jamen det er super funktionelt. Du får en lille skærm. Men den fungerer som en kat. Der er CarPlay med som standard. Du har en lille elektronisk skærm hernede, og så har du dine omdrejningstæller og dit speedometer osv. I sådan noget cirkulært halløj, hvor det hele det kører rundt i en stor cirkel. Perfekt. Og der er ratbetjent dinkeling? Totalt standard Toyota-rat her, ikke? Der har de bare lånt det fra alle. Den bilbranchens med afstand mest hysteriske vognbaneassistent, ja. Den slår man bare fra. Det gør man heldigvis altså, lige der. Altså mere hysterisk end en vandpytte Mercedes? Hysterisk på en anden måde. Okay. Den slår ikke som en Mercedes, men den skriger. Altså, den råber okay. Virkelig højt. Okay. Klimaanlæg igen. Android Auto og CarPlay. Bilen kommer ikke med navigation, men igen, den kommer med CarPlay. Ja. Hvad fanden får man mere? Adaptiv fartpilot. Og for 120.000? For 120.000 adaptiv fartpilot. Det er altså ikke helt tosset. Og så selvfølgelig La pièce de résistance, som er en kæmpestor fuckfinger til op. Fordi nu er iGOX den bil i branchen, der er lykkedes med at slæbe mest karosseri med ind i bilen. All over. Altså, ja. Du er ikke i tvivl om, hvad farve din bil har, når du kører rundt. Det skal faktisk tænke sig ekstra rundt i dig. Det er som om, de bare har vendt vrangen ud på en bil. Og men det er jo sådan, det er. Ja, det hele er elektrisk. Og på den måde, altså udstyrslisten er ret fornuftig. Vi kan da godt lide, den ligger, jeg har den faktisk her, standardudstyr, ikke? Ja. 17 tommer fælge, 8 tommer skærm, 4 højtaler, adaptiv fartblok, bakkamera, Bluetooth, DAB Plus radio, ekstra lydisolering i kabinen, den vil jeg godt lige dvæle ved et øjeblik. Hvorfor er det som standardudstyr? Altså, hvorfor skal det fremhæves? Nå, jamen, jeg synes mest, jeg er nysgerrig på, hvor dårlig lyden i kabinen var, inden der kom ekstra lydisolering. Fordi når man kører på motorvej i den her, altså, så kan du ikke føre en samtale. Det skal man ligesom have med. Der er psykopat meget kabinestøj. Det er jo selvfølgelig sådan, det er. Små biler på tynde dæk og alt muligt, og en 3-cylinder motor, der arbejder rigtig hårdt for føden derude. Ja. Den ekstra lydisolering ved jeg ikke, hvad er. Men man får det med. Er der andet, der er værd at hæfte sig ved? Fjernbetjent, centrallås, forberedelse til cykelholder. Jo, bevares. Højdejusterbart førersæde, LED-lys, regnsensor, ja. Kan du se det helt deroppe fra, at der står regnsensor? Jamen, jeg fik opereret mine øjne for mange år siden. Ja. Sædevarme, und so weiter, halogen, nej, men det er ikke, ikke standardudstyr for 120, det kunne jeg se. Det er den her model til 140. Ja, det er til 140. Ja. Til 125. Og det passer jo ikke, jeg siger ikke, jeg sagde 120, det er 125. Ja. Og men der ved jeg ikke, hvad man betale, ikke fordi får med, fordi det er de ikke ville fortælle os, men still, 140.000, som den er her. Drop de der røde staferinger, drop de 18-tommers fælge, så det kan være lige meget. Så har du en fuld fed mikrobil. Hvis man kun er en eller to i sit liv, præcis. Så er det her helt fint. Jeg tænker, at jeg gerne lige vil prøve at køre lidt i den også. Skal du ikke det? Jo. Vi gør det. En god idé.
Den her video er præsenteret i samarbejde med Inger Støjberg. Fordi Inger drikker mange cola sive. Hvad er der her? Er der højdejusterbart? Det er bare... Klask. Det er lavdejusterbart. Det er default-indstilling. Men du har højdejusterbart sæde, så du, ja, på den måde kan du kompensere. Jeg kan ikke i dybden. Nej. Jeg har vildt med den her motor allerede inden jeg kører. Men det er fordi, den er omdrejningsvillig. Ja, meget, men det er jo fordi, den er svag. Ja, men det, nej, der er nogle motorer som helst, det er heller ikke ved tomdrejninger. Men altså, hvad er det? Nogle 70 heste? 75 på den 60-cylindrede. Det er oppe. Det var 68 i gamle dage. Jo, jo, men den er også blevet lidt højere. Den er nødt til at have lidt mere for at kunne presse den her igennem. Har den været på PGR, tror du? Det tror jeg ikke, nej. Det er ikke nogen spændende bil. Og det er synd, fordi en 60-cylindrede motor er ret fede. Hvad siger du? Og det her, det er altså... Ja, hvis der er nogen, der brokker sig over lyden, så er det ikke vores skyld. Det er Toyotas skyld i den her gang. Ja, det er det faktisk, lige præcis. Ja, det er med den her ekstra lydsylæring standard. Ja. Det er meget klasse. Og du har simpelthen præsteret små 18 km liter. Det er meget godt. Ja, ja, men den er jo, det er jo en fin og økonomisk bil. Også fordi du er kendt for at have to speederfod, ikke? Jo, jeg kan da godt lide at komme op på 84. Den der bil, og du sidste uge prøvede at blive serien ind, at man kun kunne køre 14-15 km literen i. Den præsterede jeg at køre 22 km literen i, da jeg kunne have afleveret. Nej, det gjorde det. Det er en anden video. Det er en anden video. Det passer jo ikke. Det er, altså, jeg har fotodokumenteret det alt sammen i videoen. Ja, ja, men det kan jo, ja, min video kan det køre, 18 km på literen i over 21 år, over 30 km. Ja, så nu krænger vi rundt. Nu falder vi af. For satan, det var tæt på lidt. Jeg havde frygtet, det var værre. Men det er ikke nogen sportsbil. Nej, det er det ikke. Den står højt. Og dermed så, nu vil den gerne. Ja, så vil den det der. Så det, det er dig. Nej, er det mig? Ja, det er, sådan er. Det er også, det siger noget om kabinen rummeligt, ja, når man hvis man tilfældigvis kommer til at score fair condition. Ja, og altså, vi kan lige vise igen. Det her sæde, som jeg sidder i, det ved jeg ikke, om man lagde mærke til, da jeg sad derom. Det stod en lille smule længere frem, cirka sådan der i forhold til. Og det betyder altså, at nu sidder jeg her, og mine tynde knæ, de justerer klimaanlægget her. Så hvis jeg skal sidde godt, nu sidder jeg godt på forsædet. Ja. Jeg har plads til mine ben. Jeg kan rette dem en lille smule ud. Og så kan vi lige prøve at kigge herop. Der skal ikke sidde noget. Der skal ikke bede om at være mennesker der. Nej, nu vælter du et eller andet. Nej, det er din cola. Så er der nul plads på bagsædet. Så er det bare et polstret bagagerum derom. Men det er mikrobilens... altså sådan er det jo. Sådan var der, ja, sådan en gammel Aygo. Sådan er det i C1. Sådan er det i 108'eren. De går nok udgået nu. Men oppen er jo også. Der kan du heller ikke sidde. Der er lige en smule plads. Ja, der er bedre plads i en optrøjende end den her. Men hey, det er ikke det, en mikrobil skal handle om. Den er kun skarp til forsæder. Og på den måde, der synes jeg altså, at det her, det er faktisk en ret vellykket. Og visuelt er det en af de fedeste. Ja, det er jo klart. Ja. Men så er det store forkrumme spørgsmål. Bertel og Henrik, er den her mikrobil... Hvorfor skal du altid stille spørgsmål med navn på? Det lyder så mærkeligt. Fordi, så... Vi ved da godt, hvem du er, og ja, du burde da også selv. Men det kan være, jeg lader som om, jeg går in character som en seer, der sidder med hånden op og siger... Jamen, jeg er godt klar over, hvad du lader som om, men så... Det er bare ikke, det, lige kort vej, så dumme er vores seere bare ikke. Nej, men det var heller ikke seerne, jeg talte til de der skulle forklare det. Det var med dig. Nå, men Bertel og Henrik, hvad vil I gerne spørge om? Er det så den bedste mikrobil på markedet? Og der må mit svar jo bare være, afhængig af, hvad du vil have en mikrobil. Så nej. Nej. Hyundai i10 er billigere. Markant mere rummelig. Den har ikke slæbt alt det her karosseri ind i kabinen. Den føles mere som en rigtig bil. Faktisk, ja, som en rigtig bil, og ikke som sådan en 2CV her. Ja. Men, og, ja, op er sjovere. Ja, men op, ja, den får så som GT. Ja. That we like. That we like. Men vi synes jeg faktisk, det er den fedeste. Hvis ikke jeg skulle nogensinde have plads til noget bagi, så synes jeg faktisk, den er meget fed. Den har en kant. Ja, jeg synes, hvis vi lige kigger her, jeg kan ikke lide den her kabine. Jeg kan ikke med alt det der runde. Men udenpå, klart, altså, der er den virkelig fed. Den er virkelig vellykket. Ja. Men det er jo herinde, man sidder og kigger, og der er jeg ikke vild med det. Men altså, den er bestemt flottere end mange mikrobiler. Altså, også en Hyundai i10. Altså, giver den der ekstra frihøjde sådan en fornemmelse af, at hey, ja, det kan jo ikke blive til en Range Rover den her gang, vel? Men altså... Nej, jo, ja, nej, det ved jeg ikke. Jeg tror også, det har noget præg. Altså, du kan lidt mere, når den har lidt mere frihøjde. Ja, du skal i byen, the urban jungle, som de der biler. Tag en kantsten, ikke? Jo, jeg overvejer lige at gøre det, men så tænker jeg, at så vil de her dæk, de eksploderer, hvis du så meget som rører noget af det der granit. De der granitkantsten, ikke?
Kan du huske dengang, vi havde den der 500, eller hvad hedder Fiat 500? Ja, den punkterede på den. Den punkterede, fordi det lige nysset, ikke? De har jo, ved du hvad jeg har lagt mærke til? Jeg brokkede mig helt vildt over de der fucking kantsten op på børnenes skole. Ja. Nu er de blevet slebet ned. Er det rigtigt? Ja, det er så fedt. Og der er to muligheder her. Enten er det, fordi der er en, der sidder i forældrebestyrelsen, som har haft samme oplevelse som dig. Eller også er det, fordi kunne være min kone. Så stærkt et medie, at påvirker virkeligheden, ændrer tingene derude. Vi er rigtig journalister, Bertel. De fire år på sin skole. Det handler om, at jeg stod og skældte en eller anden mand i neonvest ud. Og han sagde, du er ikke nummer et, der siger det her. Men lad os da hellere lege, at Kuffert og Kører, han skal have trukket i de store medietråde, skabt en decideret shitstorm, der har forplantet sig langt ind i det kommunale system. Ja. Og som nu gør, selv tak, at I har fået barberet jeres granitkantsten. Ja. Det er en anden video. Ja, som sædvanligt, når vi nåede sådan en tangent, så ved I, at så er vi sådan set færdige med bilen. Ja. Så er det bare, du kan roligt slukke for videoen. Men faktisk padlede jeg en helt bestemt årsag. Det er, fordi jeg ved herhenne, rundt om hjørnet. Vi er i Brøndby. Brøndby. På den københavnske Vestegn. Og det er svært, hvis man gerne vil demonstrere, at biler har en eller anden form for terræntalenter, når man kører rundt i Brøndby. Fordi Brøndby er mest bare plastret til med veje. Men! Og villa. Men! Jeg har fundet en jordbunke. Hvordan skal vi henover? Man skal se. Og det er både sand og... Og nu gør vi det, og nu kører vi fast. Og så gennem sandet her. Og så kører vi bunken. Og bunken der, ja. Og det viser bare på mange måder, hvor terrængul den her bil også er. Så det er den bedste mikrobil, hvis du kører terræn. Og det var ikke en anbefaling, det skal jeg faktisk være med. Tusind tak, fordi I så med. Husk at følge Kuffert og Kørehandsker på Instagram og Facebook og så videre. Og gå ind og køb den nye bog, som I havde at reklamere for, men det bliver ved med at gøre. Og jo mere brokker jeg, jo mere kommer til at reklamere for den. Kan I hænge jer?